Det er vigtigt at varme op, så man er godt varm inden styrketræning, for at forebygge skader og forberede kroppen på træning. Et godt bud på opvarmning er at køre ca. 8 minutter på kondicykel med en kadence over 100 rounds per minute. På den måde får man pulsen op, så mere blod pumpes rundt i kroppen og derved opvarmes muskler. Når du er godt varm, kan du gå i gang med styrketræning. Når man snakker om styrketræning som cykelrytter, er der nogle generelle anbefalinger, der er vigtige at følge. Når du styrketræner som cykelrytter, er formålet at opnå eksplosivitet og samtidig undgå at gå på kompromis med vægten. Derfor trænes maksstyrke, da det forbedrer de nye muskulære processer, hvilket opnås ved ca. 4-6 repetition maximum. For det andet er restitution vigtigt. Du skal sørge for at holde omkring 3 minutters pause mellem hver sæt for at sikre friskhed, da formålet ikke er at udmatte musklerne. For det tredje er det vigtigt at sørge for at starte roligt op, så kroppen kan vende sig til den tunge belastning. Start derfor ud med at træne med lavere vægt og med mange gentagelser. Et eksempel på dette kan ses i skemaet. En god øvelse til at træne maks styrke er squat. Squat træner primært baglår og ballemuskulatur og bidrager samtidig til at forbedre din balance, da den aktiverer og styrker din core-muskulatur. Det er utrolig vigtigt at styre på teknikken, da man ellers nemt kan få skader af tung squat. Husk derfor for det første altid at spænde op i din core-muskulatur, og husk altid at lave lændesvej, hvor du skyder hofterne bagud og svejer i lænden. Og husk altid at placere fødderne parallelt. En anden god øvelse er dødløft. Dødløft er god, fordi den styrker coren, da den styrker rygmuskulaturen, men samtidig også baglår og ballemuskulatur. Igen er det vigtigt at huske den gode teknik, hvor man laver sit lændesvej, husker at placere fødderne parallelt og spænder op i coren. En tredje god øvelse til at træne maksstyrke er benpres. Benpres er en fokuseret øvelse, der udelukkende træner dine ben, og derfor er super god, hvis man ønsker at forbedre sin eksplosivitet. Vi anbefaler, at man laver den med et ben ad gangen, da det er den øvelse, der minder mest om den bevægelse, man laver på cyklen. Endnu en gang er det vigtigt at huske den gode teknik, husk lændesvaret, og samtidig skal du være opmærksom på, at du ikke overstrækker i knæet. Et godt alternativ til maks styrketræning er core træning. For det første er en stærk core vigtigt, da man kan forebygge ondt i ryggen og øge sin power på cyklen. En stabil core er nemlig med til, at man udnytter den energi, man producerer bedre og omdanner den til vand i pedalerne. En stabil core skaber derudover et bedre fundament for sin svingteknik, da man spænder op i kroppen og i coren, når man svinger for at lave et stabilt sving. For det andet er det vigtigt med en stabil core, da det er essentielt for en god teknik i styrkelokalet. Og for det tredje ser en stor sixpack egentlig bare altid godt ud på stranden. To eksempler på core-træning, der henholdsvis træner ryg og mave, vises her. Den første er Superman, hvor man spænder op i rygmuskulaturen i 10 sekunder, hvorefter man holder pause. Dette gentages derefter. I den anden øvelse trækker man benene mod kroppen, og man spænder op i maven. Man kan med fordel lave 20 gentagelser per sæt. Det vigtigste inden for grundtræningen i cykling er dog konditionstræningen. Løb er lange, og derfor er udholdenheden essentiel. Derfor er det vigtigt at få bygget grundformen op ved et progressivt antal timer på cyklen om måneden fra november til marts. Et andet vigtigt element er intervaller, der øger ens aerobe kapacitet. Intervallerne skal køres ved 70-75% af max og skal variere mellem 10 og 20 minutter.